Jeg vil lave en negle video, og det kommer nok til at se sådan her ud, hvis I vil bruge det, eller hvad det var. Og så kan jeg ikke nytår, men jeg bliver forstået. Så ja. Så jeg har lakeret min negle her med en helt eller med en neglelak fra Bekendt, som er sådan lilla glimmer, så den har nummer 11, og den glimter. Og hvis du hører, der han siger, det er sandt, når jeg hører sange til lobben, og jeg vil gerne gøre no hate, fordi at jeg hater at sætte på følgende, så nu er min neglelak tør. Så tager jeg min topkort, så det sådan. Og så lægger jeg den kun lige op på. Lægger den kun lige op på den øverste kant her. Og så tager jeg lige det røde af, så den er topkorten. Så tager jeg nogle glimmer fra Brush. Sådan noget her, meget flittet. Sådan næse. Det var den der næse. Ja, hvor vi gerne vil have det. Og så tager jeg en kæft. Og så starter jeg af. Det kan også bare bruge almindelige glimmer, som jeg også her. Som er noget et eller andet shit. Det er det rigtig meget glimmer. Den holder lidt også en beregnet til negle selvfølgelig. Og det synes jeg er det bedste. Jeg tror jeg koster 80 kroner eller sådan noget, så det er så fedt. Ja. Det kommer bare meget på. Det er lidt fortættet. Nu får vi nogle bukser. Det er lidt svært at gøre med det her glimmer. Men det sker. Det er lidt min slipper, som går en skøn. Og så vil jeg så jeg har også været med i samme video, hvor jeg har brugt avis der, hvor der kommer sådan en avis. Det kan I bare se på, og så er der nogle andre med nogle streger og sådan noget. Og I skriver bare noget i description, hvis der er noget, eller i kommentar, hvis der er noget, der er med vide, eller hvis I ved. Men ja, jeg tror også, jeg kommer til at lave en make-up video. Så ja. Jeg vil lige sige det sidste, det er en rigtig god ting at komme bruge sin topcoat igen. Og så bruge den til at komme ovenpå, så holder det længere, og det er bare bedre.
så bliver det sådan der. Så gælder det også lidt på lakken. Og det var sådan set det, men her er de lidt så fine. Det vil klart anbefale. Og jeg tror kun det koster noget. No. Jeg kan få præcis med en fantastisk film. Jeg siger det. 100. Det kan ikke mange gange. Så. Jeg har også lavet en, hvor jeg gjorde, altså sådan baggrunden blev den her farve, mørke farve. Så det er ret smart. Så ja, det var sådan det. Hej hej.